Hej og velkommen til Cykelkære.dk. Mit navn er Morten, og i denne video der vil vi snakke om situationen, vi alle sammen har været i før eller siden. Det er det, der med at være ny på en cykel. Vi har alle sammen været der på et tidspunkt. Man har købt sin første cykel, og så står man der og skal prøve at finde ud af, hvad der er op og ned på den. I det her tilfælde der vil jeg snakke om mountainbikes. Jeg er selv rigtig glad for at køre mountainbike. Har selv været ny i det en gang, og kan godt huske, hvordan man stod og lige skulle finde ud af, jamen, hvad skal jeg bruge, og hvordan kommer jeg i gang med det her? Man har cyklen, og så skal man ligesom finde ud af det derfra. Jeg har taget nogle ting med, som jeg synes er rigtig, rigtig gode at starte med. Det er ting, som man måske ikke har tænkt over. Det kan også være, man har tænkt over det. Når man står der med sin nye cykel og skal finde ud af, hvad man skal putte på den, hvad kan man bruge ting at købe til sin nye cykel? Det første, det finder man hurtigt ud af, hvis man ikke har det. Det er væske. Hvis man kommer afsted på en god lang tur, så er der rart at have noget vand med. Så det første, jeg har taget med, det er en flaskeholder, og så er det en flaske. Man kommer ikke langt ud af vand, og der kan være nogle ting, man lige skal tænke over, når man vælger sin flaskeholder til flaske. For det første, hvor stor skal den være? Det er en god idé, en stor flaske med, så man kan have masser af vand med. Flaskeholderen, der har fået mange forskellige modeller. Det jeg har taget med her, det er en model, hvor flasken går ind i siden i stedet for at gå ind fra toppen. På mange mountainbikes, der er ikke så meget plads nede i selve stedet, så det med, at den går ind fra siden i stedet for fra toppen, gør, at det faktisk er nemmere at få den ind og ud, så den ikke skal i ovenfra. Det kan være super smart, når man kører mountainbike, at den bare er lige til at sætte ned i, lige til at tage ud igen, uden at skulle fedt for meget med det. Så en billig, simpel måde at få noget væske med på turen. Så tager vi skridtet videre. Jeg har taget en camelback med. Det er en rygsæk, hvor der ligger en væskeblære. Den kan man fylde med vand og en hildrik, hvad man kan gerne på den. Og så har man sådan en væske lige ved hånden, han har sagt, lige ved munden faktisk, når man cykler. Udover at den kan have væske, så kan den også have, der er plads til en slange, der er plads til værktøj, en mobiltelefon osv. Så hvis man ved, at man kommer til at køre en del mountainbike og også gerne en længere tur, jamen, en rygsæk med noget væske kan være en super, super god løsning for at få de her ting med. Så ligger den altså klar med en slange og en pumper og hvad man ellers gerne vil have med. Er man ikke så meget til rygsækken, så kan man gå efter en lille model i stedet for en sadeltaske. Man spiller ned på sadelpinden, og så kan det altså være slangen, en CO2-patron, dækjern og så videre, måske et multitool i den her sadeltaske, afhængig af hvilken størrelse man selvfølgelig køber. Og når man så enten har sadeltasken eller rygsækken, så kan det være en god idé lige at smide et par stykker af den her ind. Det er en gel, det er en energibar. Står man ude på en lidt længere tur, en tur der måske bliver lidt længere, man lige har regnet med, så er det meget rart lige at have et skud sukker at køre hjem på. Så en energibar ned i den der, sammen med slange, dækjern, måske et multitool. Så er man altså på rette vej. Det næste, man kan begynde at kigge på, det er cyklens kontaktpunkter. Altså der, hvor man sidder på cyklen, hvor ens fødder er, hvor ens hænder er. Der er nogle ting der, som kan være rarere at finde ud af ved at se det i en video, i stedet for at lære det på den hårde måde. Når man køber en mountainbike, så kommer man som regel med et par billige plastikpedaler. Og det kan være fint, hvis man kører på asfalt eller ikke kører så vildt. Skal man ud i skoven, så kan det være rart med lidt mere greb. Jeg har taget to pedaler med her. Det ene er en klikpedal, den anden er en flat pedal, og måske en platformpedal. Det er lidt forskelligt, hvad man lige er til, og hvad man gerne starter ud på. Mange, hvis de ikke er vant til klikpedaler fra f.eks. en racercykel, vælger platformpedalen. Den er simpel, den minder om en helt almindelig pedal. Der er simpelthen bare mere greb i den. Klikpedalen er jo en lille smule mere avanceret, kan man sige. Man klikker skoen ned i pedalen, og skal så vride sidelæns for at komme ud af den. Om man er til det ene eller andet, er en smagssag. Der er også mange, der vælger at køre med platformspedaler, selvom vi har kørt mountainbike i mange år, fordi de simpelthen foretrækker det. Det er et super godt sted at opgradere, og investere med en platformpedal. Så skylder man også sig selv at investere i et par sko, der er lavet til den her platformspedal. Sko med en gummisål, der er lavet til de her pigge, der sidder der, så der er ekstra godt greb. Man kan også have lidt på almindelige sko, men det giver alligevel noget ekstra at få
helt ordentlig sko, der er lavet til den her pedal. Vælger man klikpedalen, så kommer det sig selv. Den skal bruge en kliksko, før den virker. Så der skal man så fat i en mountainbikesko. Den skal selvfølgelig sidde rigtig godt på foden. Og så kan man så vælge efter ja, smag og behag, hvad man synes, der passer til ens budget og til ens kørestil. Men den er essentiel, hvis du skal have et par klikpedaler på. Det her er en ting, man vil finde ud af før eller siden, enten på den nemme eller på den hårde måde. Et par gode cykelshorts. Det er altså det er en succes, de er kommet for at blive. Jeg har taget to par med her. Det ene, det er et par tæt siddende shorts, som også kender det fra racercykler. De er også rigtig fine på mountainbike. Det er med en god kraftig gelpude. Det er med nogle behagelige seler, der går over skuldrene, som gør, at den her pude altså sidder rigtig, rigtig godt. Skal man ud på en lidt længere tur, og ellers er glad for at sidde ned generelt, så bliver man så glad for at give shorts, fordi så kan man faktisk sidde ned bagefter, uden det gør alt for ondt. Så et par rigtig gode shorts, det er en super god begyndelse for at få en rigtig god oplevelse ud i skoven. Mange vælger også den baggy model. Så kan man sige, at det er bare normale shorts. Ja, det var det indtil vi droppede ydershortsene. Og så havde den her indershorts igen med en rigtig god pude i. Det her er også en model fra Force. Super god pude, som er rigtig behagelig at sidde på. Så selvom man gerne vil have baggy shorts, så med sådan en par indershorts her, så har man stadig komforten fra de andre shorts. Og nu vil vi snakke komfort. Det næste sted, eller egentlig det sidste sted, vi har kontakt med cyklen, det er oppe på styret. Jeg har taget et par handsker med her fra Grip Grab. Det er en MTB handske med lange fingre. Den har flere fede features, som gør, at den er super lækker at køre med. Den har gelpuder i håndfladen. Den er ekstra kraftig herinde på indersiden. Og så har den gummi på fingrene, så man kan betjene gear og bremser. Et par handsker kan være en rigtig, rigtig god ting. Man slipper for vabler og hvad man ellers får af at holde ved de her håndtag på cyklen på længere ture. Så igen et kontaktpunkt, der er værd at kigge på, når man står der og skal ud og købe grej første gang. Det var alt for den gang. Jeg håber, I nåede sig med. Giv endelig videoen et like, og så ses vi igen anden gang.